rundt omkring i hele verden er der virkelig mange lande, der er begyndt at sige ja tak til fri hash. Er det nu virkelig også en god idé? Et simpelt spørgsmål, der fører Anders ud i et farverigt univers. Hvad er det? Glidecreme. Ej, nu stopper I. Og ind i den kriminelle underverden. Jeg vil sige, det her det er top 3 af farlige ting, jeg har lavet som journalist. Fri hash. Ja tak. I morgen på DRTV og DR1. Hvorfor gider du bo her i en ghetto? Signe Molde er tilbage. Vi er heller ikke ghetto. Vi er på ghetto-listen. I ghettoen, hvor beboerne nægter at flytte. Hvorfor giver I ikke bare op og siger, riv lortet ned? Loven er ulovlig. Og blandt folk, der mener, vi misforstår fisk. Ja. De er totalt misforstået. Hvis du ikke vil spise en kat, hvorfor så spise en fisk? Ja. Kitten and chips. Signe Molde på udebane. Jeg vil godt kunne spise kat. Nyt afsnit lørdag på DRTV og DR2. Vi var meget påvirket af det der. Men altså, det er ikke sådan, jeg hader dig.